Hej, og velkommen til vores vejledning, hvor vi tager dig igennem, hvordan du måler op, så vores autoriserede optikere kan tilpasse et par skærmbriller til dit behov. Før du kommer ned i din lokale synoptik og får foretaget en erhvervssynsprøve til skærmbriller, skal du måle op ved din arbejdsplads. Du kan selv måle op eller få hjælp fra en kollega. Brug et målebånd eller en tommestok, men gør du det selv, så anbefaler vi, at du bruger en tommestok. Mål følgende 3 afstande ved din arbejdsstation. Først afstanden fra dit øje til midt på skærm 1 og eventuelt skærm 2. Mål nu afstanden fra dit øje til din korteste læseafstand, for eksempel din mobiltelefon, tablet eller dokument. Den sidste afstand, du skal måle, er afstanden fra dit øje til midt på dit tastatur. Udfyld dine mål og de øvrige felter på din rekvisition og bestil tid til din synsprøve på synoptik.dk. Bestil tid. Du skal vælge erhvervssynsprøve nederst i menuen. Vi ses i Synoptik.